Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen var indtil påske. Men det har været påske, har det ikke? Ja, jo, det har været påske. Jo, jeg tror lige, jeg var dum. Yes, der har været påske, men jeg har stadig juletøj på, fordi det havde jeg lige lyst til. I dag, der spiller vi squats. Vi havde en del games faktisk, så det er klippet meget ned. Først, der spiller vi game med Saki og Nufi. Hvor Discord, det bugger rigtig meget, så det er derfor, det er lidt mærkeligt at høre på nogle gange. Og så bagefter joinede Værsinger, og så havde vi en masse games med det, og det var rigtig hyggeligt, vi fik nogle wins, og vi havde det sjovt. Så det får jeg nogle clips af her. Men inden de clips, selvfølgelig, kunne kønne ind i iShoppen, så er dejligt, og også gerne lige abonnere og like videoen, hvis I ikke har gjort det. Yes. Men jeg skal bare snakke så meget, lad os komme til videoen. Uha, kan vi få webcam på? Nu kan jeg høre. Nå. Hvad siger I? Jeg spørger, om vi kan få webcam på. Vi er faktisk strip, og det er fucking varmt stadigvæk, og mit værelse, det er bare 20 grader varmere, end det er alle andre steder i verden, det er ikke rart. Er sådan en ventilator, kører det bare rundt? Ja, yeah, jeg har købt en, men så er det sådan en, altså den er kæmpe. Så det er enten, så er det bare fuld orkan, eller også, så er det ingenting. Åh, ja okay. Det er meget orkan. Det er okay. Jeg har trukket i juletøjet. Det er tidligt ude i dag, eller i år. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen... Wow. Toxic. Altså, så toxic er den ikke. Jeg kan også bruge den her, hvor den anden... Ej, den er ikke brug. Den er rimelig fucking toxic. Jeg kan huske, hvad den hedder. Der. Kun den der octopus bait. Oh shit. Den er ikke toxic. Nej, det er den ikke. Det er bare den, jeg bruger. Jeg finder en boogie. Eller... Boogie to ash. Yes. Oh my god. Jeg finder en kiste i spawn. Spørgsmålstegn og udstegn. Oh shit. Hva? Nå, men I får lov til at... Øj, Værsinger, du er lige til at komme til. Okay, vi lige. Men er du inde igennem, Værsinger? Nej, han er ikke åbent igen. Vi kan sagtens nå op. Is. Ej, what? Hvad fanden er det skudt mig? Okay, hallo. Der er lige helt oppe øverst. Der er en med en AK. Der er ikke så meget liv. En AK? En AK. Der er en Taco, der står og kigger på mig med en sniper. Han er skjold. Au! Han har meget liv. Han har meget liv, ham herop. Dang it. Ikke reboot. Bare ud og nakke nogen. Så vi kan få Værsinger med. Så vinder vi jo. Jo. Hvis vi er ved at vente til sidst, så kan vi ud. Jeg har lavet 6 skin. Det er 6 med Anufi. Det er det faktisk. Okay, så er det bare mig. Det er lidt skudder. Så gør det da. Åh, oh, er det dig, der har sat noget over ved revive ting? Nej. Er det noget ved at revive? I got him. Jeg valgte den forkerte side. Godt timet nu. Okay, er det Discord'en? Jeg er dårlig igen. Ja. Yes. Ja. Yeah. Godt, ja. Godt, ja. Jeg forstod, hvad du sagde. Nogenlunde. Jeg gættede mig frem til det. Jeg hørte, hvad... Jeg tænkte, det var Værsinger. Jeg ved ikke, om de andre fattede det. Nufi, vi har skiftet til Værsingers... Åh, shit, der er den her. Fuck. Han er død. Han har sådan en guld shotgun og en lilla. Hvad fanden har han to shotgun for? Wait, what? Hey, jeg skal have den ene. Dip. Nufi tog den anden. Det er ikke en blå ind. Nufi han tog en lilla. Er jeg den eneste, der sidder herinde, eller hvad det? Nej, jeg er også. Nå, okay. Perfekt. Stak han bag, eller? Nej. Det var en, bare plejede at glide væk. Han er nok en, der glidede væk. Mod nord. Nej, jeg skulle lige ham der væk. Han glider mod Dusty. Ja, han går forbi mig. Og jeg skal vende kort med, tror jeg. Han lander hernede nord for mig. Jeg fandt minis. Han døde også. Fuck, der er mange mennesker, du bliver. I am getting in, mate. Der kommer flere her også. Altså. Der kommer en flyvende bus. I am getting in, siger jeg bare. Det er mere nok.
ved. Om I er helt døde? Helt døde. Lag en guldshotgun op, hvis I mangler noget. Der lag? Lå, okay. Der er op ellers sted. Jeg kan nok lære det en anden dag, Kyvne. Nej, det kan ikke ske. Ej, men for helvede, altså. Tag dig nu sammen og lære det for satan der. Ja, ja. Okay, hvad skal vi tænke mig om næste gang? Så er der et dårligt punkt igen. En er. Han blev også, okay. Hvad fanden sker der for alt Discord lige nu? Det er det irriterende. Nice. Hvad sker der for Discord? Nå, jeg ved fandme ikke, hvad der sker. Team speak. Mom, bøl. Ja, ej. Vent, hvad er der sket med Moderne? Ja, nøj, det er rigtigt. Det, hvad er der sket? Det er væk. Det er Moderne er forsvundet. Det har ikke gammel at fortælle Nufi. For tjent, så kan Nufi ikke lande der. Jeg skal bare dø nu. Nufi dør ikke. Han kan jeg ikke. Jeg dør. Jeg har ikke noget våben. Jeg har ikke noget våben. Nej, kvindekomfort. Hvordan kan du finde ud, når det er, han ikke engang har det? Fordi at jeg fik en lortelanding, og jeg landede midt ud af det hele uden våben. Det gør jeg da også, men jeg er der i live, somehow. Ja, ja, og 3, 2, 1. Du er bare en bedre spiller. Sådan er det. Det kan jeg sgu ikke. Øjha. Det var tæt på. Men der er ikke nogen storyline til det, det er bare forsvundet. Ja. Jeg tror ikke, det ved jo ikke storyline endnu. Hvad var det? Hvad er det, det tårten der? Ja, der var sådan et eller andet ude bagved. Ja, det var også det, vi hørte tidligere. Hørte vi også det? Ja, kan du huske den der mærkelige lyd, vi snakkede om? Hvorfor? Nej, det var ikke. Men det er fedt. Kill, what? Grup, vi stod OP! Der lister jeg simpelthen bare. Og en Black Knight, han døde. Kæmpe steel kill! Ej, han er ikke meget mere på gang. Yes! Jeg er død igen. Han er ikke elev hende der, han er på dig. Kommer der storm på mig? Ja, der kommer storm. Det er roligt. Der kommer en til dig om lidt nu, det er bare roligt. Det gør mig meget roligt. Ja, ja. Jeg døde af storm. Ja, det er nok ikke. Det er det der. Ja, simpelthen uheldigt. Hvor fanden er han ham der? Nej, der. Jeg har ikke flere shotgun på ud. Han er død. Der er en mere. Lige over dig. Ja, men jeg skal lige have en shotgun skud. Ja, jeg bare blive boxed. Jo, ja, jeg er lige sådan, man ikke er. Hvor er han død, han ikke? Nej. Nå. Er ham over til højre? Eat it! De døde jo inden. Det var mig! Jo, hvad for en skin har du? Ja, det var ikke. Det var mig, der stod her og skød ind. Hedde han sådan en dommerskin, eller hvad, Nufi? Ja, Nufi, det var mig, der stod her og skød ind. Ja, for det var ham, jeg nakkede til. Ja. Han blev nakket her. Skal han fucking ned og se det, okay? Ja, okay, jeg ramte ham i hovedet, så det var derfor. Du stod lige nu. Ja. Wow, sorry. Ja. Du er så toxic, man. Du er svær at spille med for tiden. Ja. Du bliver meget sur og meget aggressiv. Skader man ham bare lige mega meget i hovedet, og så får man bare helt. Du må ikke tage credit for mig. Jeg kan høre, hvem er det, der sidder i en baller? En baller? Det er dig, der sidder i en baller. Nej, det er ikke. Det er værre, jeg kan høre, hvad skal han bruge grappleren for balleren. Det er jeg kører det hver eneste gang. Virkelig højt. Hver gang. Åh, spam den hver single. Nej. Remix! Oh my god. Oh my god, forfærdelig hørbo. Det er også sådan, at jeg hopper, ja, jeg kan høre det hele. Det er forfærdelig hørbo. Kan du lige gå ud af den der ball, så lad mig gå ind i den og ud af den igen. Hvad? Det går, hvad de hjælper. Hvad singer? Nej. Oh my god. Hvad singer? Åh, nu får jeg to minis der her. Hvem jankede dem? Sag jeg ikke dem en minis! Og der er også nogle mini, der er en mini herovre. Vi lader være med at skyde efter nu. Jeg magter ikke at dø mere. Nu kan vi ikke dø mere. Jeg magter! Oh my god. Oh my god. Shinde you! Nani? Nani? Fordi jeg kastede den storm der. Ja, det er ikke nok. Oh fuck. Okay, det. Han skyder mig igen med min ram. Stupid game. Der er også en, der står ude bagved. Oh my god! Jamen, jeg er simpelthen også altid så hurtigt. Rip Moderne. Kæft, det er blevet destroyed her. Så får Nufi bare lov til at komme i livet igen. Wow. Ben, er mit kart blevet... Ja! Very nice! Fuck hovedet. Du
cool endgame, det er lige specielt godt. Ej, jo, tak. Jeg kæmpede faktisk godt på bakken. Ja, det er rigtigt. Jeg kunne mærke. Hvis man ikke kan lave bander på bander, hvilken verden er det, så vi lever i? Gønne, jeg har klappet dit bryst. Ja, high five! Ja, du var da værd med at stå og tage den mand på patterne. Ja. Den woman. What the fuck? Hvad var det? Det var slingshot, mand. Jeg ved ikke. Jeg blev ved med at holde fast, men jeg fløj. Jeg røg bare væk. Big balls. Mr. Big Balls, det kalder de mod. Det er i svingerklubben. Ja. Der går jeg under navnet Bjarne. Bjarne Big Balls. Bjarne Big Balls. Living on cheese. Vi sidder tre mænd inde i bowlers, altså. Mm-hmm. Jeg er kæmpe living on cheese. Tak, hvor er det? Hey! Jeg skal ikke sidde i en bowler inde. Der er ikke noget mere kedeligt, altså. Ej, det er kedeligt at løbe rundt. Ja, yeah, hyggeligt, man kan jo flyve rundt med den, mand. Hey! Det er rundt i borgen. Hey! Hey! De laver trekant. Nu er vi du, daddy. Åh, oh, er daddy? Nej, jeg er sådan. Og I er fucking tunge at trække rundt. Hvorfor slet ikke noget? Big balls at hand. And trap derinde. Åh, oh, quick on the feet. Hvor er det en skistar, der er ude at løbe? Eller nej, han er ude at løbe. Han er fast as fuck, boy. Der er en masse ham her. Prøv bare lidt hernede. Jeg tror ikke, at du realiser det, hvor hurtig han er. Han er lige på Razor, tror jeg. Nice. Jeg kan komme til at skyde efter. Nej, han fik ikke Razor. Der er en Rift. Hey! Jeg har også en Rift. Skal vi få Nufi her? Ja, jeg er i gang. Rift kønne, hvis det er, vi skal lave den. Er der nogen, der har shotgun skud? Jeg har også en rift, så vi kan prøve at opstå flere gange. Jeg skal lige nakke de andre først. Jeg kan godt give dig shock. I mean this! Nufi. Nufi dør. I am also getting you. Fuck, Nufi dør. What a laser. Vi er fucked, fordi Nufi er død. Det kan godt time to throw! Yes! Let's go, Nufi. Jeg tror, jeg spiller lidt mere kalkuleret fremover. Det har du sagt før. Det er aldrig sket. What? Åh, han fik knocket Bjørn Brand Frivik. Du var ham, der fik mig? Nice. Har du noget healing, Gønne? Jeg har big shield. Jeg har det der... Oh, jeg har to big shield, faktisk. Shit. Jamen, vi kan godt prøve at riste den sidste der. Ja, jeg har to big shield hernede. Jeg kan ikke... Der er kun Bjørn tilbage. Okay. Jeg er klar til at hoppe over og rift. Jeg førte ham lige. Åh, nej, nu er der kun den ene tilbage. Ish. Okay. Riste ham. Ja, jeg er klar. Jeg er klar. Nu er jeg klar. Riste ham. Nej! Fuck. Jeg nåede at få et skud af, men jeg det tror, jeg ramte Gønne eller jeg tror også, jeg ramte dig, så det... Ja, det er der forvirret. For alle andre. Ja. Vi skal lige fjerne de der. Okay, så bør han være fanget derude. Nå ja, selvfølgelig. Vi er ikke fjernet på bagsiden, gør vi det? Jeg har fjernet de begge to. Jeg ved ikke om... Hvis han ikke er videofløj, så er han fucked. Åh, oh, mate. Vi kan launch ud på ham, og så kan vi redde ham med en rift, hvis der. Vi får lige se, hvad han... Han er død. Nej. Nej, han er død. Hey. Han baitede os. Okay. Nej! Han var ellers lige foran mig. Ja, så gør jeg bare sådan her. Jeg kører det, jeg er ikke med. Nå, han er ikke med. Ja. Han har også været 30 i livet. Ja, jeg kan ramme ham i hovedet. Jeg vil ikke lige præcis så meget noget. Kæft fedt high kill gik med mig der med 3 kills. Oh shit. Ej, det kunne være sjovt den her videofløj. Det kunne være sjovt. Åh oh, fuck, jeg tænkte det var jeg. Det var ikke jeg. Ja. Okay, fuck, der er en for mig. Der er nogen på hælde. Hvem er på for hjælp? Det er lidt uheldigt. Hvad gør med res? Ja, det er lidt uheldigt. Det er ham fra lobbyen. Er din ven fra lobbyen? Ja, han er ikke min ven mere nu. Vent, det er ikke! Nu kan jeg bare ind og døde af granater. Jeg troede, det var vores mates. Nej. Jeg synes, vi alle sammen skal have juleskins på. Fejre tidlig jul. Ja, det har jeg ikke købt. Jamen, det hører vi det her. Har du ikke noget juleskin overhovedet? Nej. Fordi jeg hader jul. Okay, fint så. Det var ikke meget, jeg skulle overbevise. Det var bare det sidste. Okay, Saki fint. Saki elsker også jul. Saki er bare en stor julemand. Nu fik du have noget lidt juleskin.
Zoe, det her det mest julede. Det her det er det mest julede jeg har. Zoe, der hun er slik på tøjet. Det her skinner fandme også julet. Nu må jeg stoppe. Vi alle sammen lande i det der hus med juletræet, og så danser rundt om juletræet. Nej. Nej, okay. Meget dårlig idé, men ikke det. Vi kunne bede hoppe om juletræet nu, Fie. Altså, nu snakker du... Nu snakker du mit sprog, ikke? Jamen, det er det. Wow. Hvorfor de... Okay, der er to mænd i mit hus, de får begge to en combat shotgun. Jamen, det er lækkert. Ham der har en combat shotgun. Kom. Ring lige på. Hvor meget huset skal være smadret, før man ikke kan ringe på mere? Dørklokken. Altså, en dørklokke behøver ikke være på et hus nu, før den virker. Det er ikke, du ved. Fuck, det var dumt. Så går Rez os, mand. Ja, der er lige Rez om det her, og nu sidder de bowler. Oh, min mand. You got this. You dirty motherfucker. Dirty motherfucker. Det er nemme tankstationen. Jeg tager lige bolden. Nok tager det. Han er lige der. Han død. Oh, jeg er en sol. Han nok. Den ene. Det er også. Du har stærk skjold. Wow. Jeg tror ikke folk, jeg har ikke nogen match hjertet. Yep. En over der nu. Prøv at komme over, han kan rigtig godt meget. Ja, det var ikke engang det var skidt. Hvordan klarer du den der køn? Jeg ved det heller ikke helt. Det helt ærligt. Du stod med ryggen til miniboksen. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Jeg ved ikke. I don't know. Det er ikke godt det. Hvorfor tog du egentlig ikke mit reboot-kort? Det havde jeg ikke rigtig tid til, for der var nogen efter mig. Hvad er der nu også? Ja, du. Han har fået det. Er nok igen. Nice. Der tog det. Ja, der bliver bygget over. Ja. Okay, vi dræber dig selv så. Oh shit. Oh. Den kom direkte ind tilbage til mig, man. Opportunity, jeg har real play, så det er ikke, men jeg har ikke match nok til at komme op igen. Præcis, det er bare for the lulz. Kom nu, Maten. Han ender med... Det er sådan en, der dør i stormen, sagt. Jeg dør, fordi mit real play ikke virker helt imellem. Han kommer der. Jeg ser ham. Absolutely in this match. Ramtaget på tre vejen. Og flot ramt. Stor target også, kan man sige. Ja, han er død. Okay. Det var ikke helt med vilje. Det var... Jeg missede mit skud. Så svarer du på det gårde. Det er old news, jo, kønne, så. Kønne. Du spurgte ikke, jeg svarede på det i går, jo. Du spurgte mig, jeg kunne ikke svare kønne, på det. Kønne. My god. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg kan svare på. Hvorfor er et toilet heroppe i det her tårn? Kønne, hvorfor er det et toilet? Hvorfor er der et toilet? Så svar manden. Du ved jo alt, Omar. Det var vi lidt for enige om. Fuck you, kønne. Ved du hvad? Fuck you, kønne, kønne. Fuck you, kønne. Fuck you. I det eneste land siger, tiltet er lort. Ja, det var det faktisk lidt. Tiltet, det er et sted, man lander, hvis man gerne vil have et nemt og sikkert drop. Det svarer lidt til at lande junk. Fuldstændig. Bare lidt mere loot. 1-1. Altså, hvis man gerne vil have action star, så skal man bare lande salt. Der er en lakat her, what? Hey, what? Oh, Jesus, Jesus. Hvad fanden sker der? Hende, mand. Åh, fuck i ned, mand. Jeg ved ikke, hvor han er. Han skyder bare mine ting. Jeg ved ikke, hvor han er. Wait, what? Han er stadig skjold. Der er en, der kommer. Kønne, hvad er der, du? De gamle fighter. Skal du bare ind og loot, eller hvad? Kunne I have det der lille her?
Ja, der er en på mig, der er 1 HP. Er det nok? Kønneren står bare og går med pickaxe væk, fordi han skinner her. Jeg skulle lige have noget healing med, jo. Jeg har da medkit. Ja, ja, vi har chok her. Han skal bare have det bedste. Ja, og det var fordi, at jeg havde dræbt ham, der havde chokken, mand. Ja, jeg tog den med. Wow, hvad tænker, det var faktisk bare fordi, du gerne selv ville have den, hva'? Nu synes jeg faktisk, at I alle sammen er nogle solospillere. Det synes jeg også. Der er en, der ved helt. Jeg har lige givet, Når Mr. Solo kalder Mr. Ja, så ved man, nu er det ikke for sjov. Der er nogle flere. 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 Jeg vil freestyle på bordet. Tak. Sådan, der er minis her. Please give mig nogle match, jeg har 0 match. Jeg har bandage heroppe, hvor der er et bål. Luffy, bandagerne er der. Jeg bruger bålet. Du skal ikke bruge bålet. Det er sådan, der står der. Nej. Jeg kan et trick, jeg viste også det værste ting, jeg har et trick på rundt, men hvor man kan få bålet til at brænde for evigt. Ja, det er faktisk rigtigt. Har du det? Jo. Ja. Måske kan jeg gøre det, hvis der virker det så også hele tiden? Eller er det bare en visuel bug? Og der er minis der. Virker hele tiden. Kæmpe for. Hvad skal man gøre? Åh, oh, men flere skud efter! Got him! Klovn, altså. Double got him! Skyde! Fedt kørende, han var sådan, er det bare en visuel bug, eller vi? Jamen, er det nu skal jeg. Get him in! Nå, okay. Åh, jeg blev lige ham. Fuck, brother, det Høj, vej. Hold på. Der er en med, der går med. Der er en nede på mig. Farbe. Lige oven på køen. Han lige oven på mig, okay. En mere, der er stået der i hele vandet. Ja! Kill! Kill til en ufi. Confirm the kill. Død her også. Fucking ild, altså. Åh, der kommer en lige her. Confirm the kill! Han er kommet ud nu. Get in! Get in! Hvor er jeg siddet? Get in! Rammer! Confirm the kill! Confirm my kill! Jeg ved bare, jeg bliver snappet, når jeg peaker dem der. Jeg prøver ikke at gå sådan her. Det er for pænt. Okay, sådan. Jeg prøver at rest nu. Der er en, der snapper ud sydvest fra. Pæl mig en numse. Pæl mig kun med ord. Kommer ind nu. Ja, bare lad ham komme ind. Bare lad ham komme ind! Blow. Hey, what? Whoa, what? Han er under. Har du sniperskud? Ja. Må jeg få nogen? Thank you. Nu kan bare pikke af min bold i stedet for. Hallo? Fuck. For helvede. Så er jeg ude. Fuck, han bold mere. Jeg kører minigun og grå tag, det er... Fuck. Og så bare lame for resten. Det er en borg. Wait, what? Confirm the kill. Jeg hører bare lige, at han hopper ude på spot. Han har en combat. Fuck. Combat, den er så strok. Du satte en marker? Men du er simpelthen idiot. Så stupid. Nå, så skal vi lande så langt væk fra køen som muligt. Vi lander Sonny. Ja! Jeg vil lige sige køen, man kan bare se ham på vej ind. I'm on my way, boys! Køen, han er altså flyvende. Det kunne være fedt, hvis cirklen var nede ved ham, ikke? Ja. Det er lidt genialt. Så får Younger alle Nufis kill, uden at tænke på. Hvor meget damage han har givet lige nu. Så det. Drenge, vi er samlet igen. Ja, kan du få bukket det skjold? Ja, jeg skal lige have nogle mats først, så skal nok komme rigtig skjold. Det er et mirakel. It's been a long time without you, my friend. Well, thank you. He
Okay, kan vi vende med at se? Kan vi vende sig? Han tager, jeg tror jeg. Fuck, jeg er fucking lidt op. Tak, Luffy. Jeg vidste ikke, hvad en konkurrence. Wow! Jeg gider det ikke, jeg gider det. Jeg gider det. Jeg gider ikke kigge på de bolde mere. Wow, det smadrer mig min bold. Jeg havde holdet. Hvem vil have en combat shotgun? Ah, nu er vi næsten lige så spredt som mine baller i svingerklubben tirsdag aften. Okay. Vi er spredt. Det er fandme spredt. Det er vi sammen igen. Jeg kan ikke komme over til jer. Det er det. I will shoot you. I will not shoot you. Alligevel. Som man jo siger på denne markhask. Fuck are you? Wow, her er bare holdet. Okay, det er griefing på højplaner lige pludselig. Vent. Sjov. Prøv lige at hoppe ind igen, jeg tror ikke det tager. So funny. Jeg kom ind. Fuck. Og så rift. What? Jeg fuck. Hvad skete der for dig, Kyn? Ja, jeg ved faktisk ikke helt. Du rammer mig sikkert. Nå, det kan faktisk godt være. Hvor er de henne, Mark? Det er lige på mig. I'm coming på P. Du er lige på mig. Jeg flyver alt for langt, jeg har ikke redeployed. Hvad sker der, hvis jeg lander strøm? Der er en baller dernede, vi slår. Jeg tror, jeg er en strøm. What? Der er en baller, der skyder. Nogen, der skyder derovre. En nok, han er så på havstand og skyder. En nok, ja. Oh, you bad. Du kan løse, du kan løse. En virkelig low. Det er på larmen. Har vi nogen oppe på høj ground, når vi er færdige? Vi er done. Vi er færdige. Det er det for i dag, drenge. Kom og nyt hånd. God sesh. New team. Ups, double kill. Nemt. Han kommer op mod dig og driften. Han røg i strømmen. Det er ikke for sjovt, de kalder mig vand. Han kommer over dig. Fortnite-spiller. What the fuck? Han er nok, driften. Det er Twitch TV. By the way. Han er en anden mand sniper også. Fuck. Har han set mig ham der? Det håber jeg ikke. Der er en oppe i dronen. Der er en her med mig. Nu kan han lande dernede. Hvor? Nede, et eller andet sted nede ved vulkanen. Jeg ved ikke præcis hvor han landet. Det virker, at han prøver at reboot også. Han prøver ikke at reboot også. Vi er i live. Ja, han rebootede lige. Der kommer Lorten lige. Har den en Lorten tilbage? Eller Reflapper. Åh! Jeg skyder på dig! Kom ud. Hvorfor bliver jeg ikke revivet, kønne? Fordi vi er ligesom lige i gang med at fight her. Jeg prøver at prøve at han død. Hælder vi revivet nu! Kom nu, kønne! Åh, fuck, dumme. Nej, det var idiot, kønne. Jeg troede, den var inde i boksen, hvor de sad. Det var ikke, fordi jeg ikke havde kaldt den i hvert fald. Nej, jeg vidste godt, den var der. Jeg troede bare, den var en boks længere hen. Så hælder du efter, hvad du bliver kaldt. Jeg troede, den var en boks længere hen. Skal du revives, eller hvad? Ja. Godt, så hold kæft. Jeg har aldrig hørt kønne sige, hvad. Kan jeg komme til? Det kan jeg komme til. Altså, hold kæft. Men jeg står oppe på vulkanen. Men jeg kan ikke komme til, fordi jeg... De står oppe på vulkanen og læser, siger jeg bare. Hvorfor du åbenbart? I am getting in your box. Hvorhen? Nå, det er. Så nu bare holde en ramt 157. Vær så tørstig hele tiden, altså. Rød og redde Nufi? Hvad har vi til for? Det tror jeg. Lad nu bare Nufi dø en anden gang. Og så når han så dør, kan jeg få hans items. Prøv at høre, jeg har altså været base i det her game. Hvor mange kills har vi egentlig, boys? Ingen. Hvor mange kills har du, Sanger? 3. Hvor mange kills har du, Kønne? Ja, 4. Han kommer her. Hvor mange kills har du, Sanger? Det er 0. Flex nu bare, Nufi. Flex nu bare. Jeg har 5! I am a wiener! Jeg må lige få de her kills også. Nej, jeg giver dig ind. Jeg kan ramme noget, jeg er fucked! Yes! Nej! Han sidste har stings. Tilbage. Okay, han skal riftes. Okay, jeg har kun en rift tilbage. Nej! Nufi!
test gangen, altså. Han har en rift med ham her. Yes, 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 yes. Jamen, nu rammer en flint. Det hjælper ikke. Jeg troede, han mistede sin glider. Golden Scar, Nufi. Ja, to rifts. Golden Scar, bedre end John Wicken. Jeg skal finde Saki. Prøv Saki. Den kaster man ikke så langt. Nej! Nufi, kan vi lige lave et kill check? Jeg er lige rigtig for en i to.